Hvad laver I? Og pisse og skidt og snakke. Magnus, hvad laver du? Vi snakker om rapperen. Der sidder noget i næsten på. Hvad? Det står og ser sig skilt ud, Tisto. Magnus, hvad laver du? Jeg tisser. Hvis du kigger smukt på mig og spørger, Da jeg kigger smukt på dig, eller hvad? smukt, ja, så vil jeg godt give dig et interview, hvis du laver op til præsident. Ja. Hvad er dit spørgsmål? Jeg vil svare på alt. Hvad jeg vil med... Hvad er dit syn på det der... Konfirmation. Ja, for eksempel. Altså, mit syn på konfirmation, det er jo sådan lidt... Ej, seriøst, jeg synes måske lige, du skal overveje, hvad du siger, ikke? Fordi hvis du siger noget forkert, ikke? Så måske... Altså, han filmer det, ikke? Ja. Alle folk kommer til at se. Jamen, det er mit grundlag, ikke? På et falsk grundlag. Mit synspunkt, det er jo integration. Og det er derfor, jeg prøver at samle et stort Kina, Arabien, Pakistan, Tyskland og der hvor man kan købe has. Samle det i en stor gruppe. Og lave en klub, hvor alle dyrker sex, og så lave super styrken. Altså sådan at lave en super dansker, perker, hollænder, alt. Dyrker det bedste weed, går det bedste græs, dyrker på den fedeste måde, snakker bedst dansk af i Folketinget. Lav det fint. Stem på Simon, stem på super mennesker, der kan ryge græs, lave græs, ryge græs, er en smadret græs. Hvad siger du, Spender? Ja, du skal ryge. Hvad? Du skal ryge. Og lige en ting der fra den nye eller præsident for fuck dronningen, ikke? Ham der, ikke? Kommer til at styre Danmark. Helt til at styre Danmark. Og jeg mener, Istegade går ned. Staden den bliver. Og Vejle fucking banger i ved.